Velkommen til den video. I dag har jeg tænkt, at vi skal lave en lille hyggelig video. Ja, en lille hyggelig video, hvor det er slik og julekalender, og så får jeg også så skal jeg gå over. I ved, at jeg kan sidde på min skrivebord i min skoleflikket. Ja, så jeg kan komme over. Nu er jeg lige over og henter den. Det er en Mabu. Sådan. Og så har jeg fået sådan en pæn gave. Så der så den. Altså den er sådan helt. Så kan man det gerne. Helt ærligt, det kan man ikke. Okay, det kunne faktisk godt. I kan nok ikke. Men I kan lige. I kan se det. Det er lige der. Så ja. Okay. Lad os åbne den. Helt ærligt. Det var sådan helt papir. Jeg laver en lille julekalender, hvor jeg åbner noget for hver dag. Hvad er det? Stop så. Ej, hvor er det pænt. Læg mig lige over min slægtskål. Jeg vil så åbne min Mabu. Jeg skal åbne 4. Det er værdigt. Jeg skal åbne den 4, fordi det er den 4. december i dag. Så der er også mange videoer, hvor jeg kommer til at åbne flere end en. Det er fordi, at i dag er den 4. december. Og jeg har ikke lavet nogle andre. Jeg har bare ikke åbnet dem. Okay? Så derfor. Det kommer nok til at ske mange gange, fordi jeg er også hjemme med min mor. Yes. Og der. Så ja. Der er mega meget, der skal åbnes. Jeg har lige så ved det, hvis det tager lidt lang tid, vi bare bruger 3 minutter på noget af det. Sikke dog en pæn julekalender. Nu skal vi finde nummer 1. I kan lige se, at vi kan finde nummer 1 for den. Okay, nu har jeg vel lov til at kigge lang tid. Ja, på nummer 1 i hvert fald. En kane. Jeg lægger den lige over på papiret, fordi så er jeg styr på det. Nu skal vi finde nummer 2. Jeg finder det lige før jeg er okay. Okay, jeg får lige lov til at kigge. I får lige lov til at kigge. Jeg kan ikke finde den. Så vi kan finde nummer 2. Det er faktisk lidt svært at finde den. Okay, nu skal jeg se, vi kan finde den. Nummer 2. Jeg fandt den. Ja. Her. Hende der. Undskyld, nu er vi i hovedet af dig. Det der nummer 2.
hvad? En ko. Den ligger også derovre. Hvad var det? Okay. Nu skal jeg finde nummer 3. Den har jeg fundet. Jeg kan lige holde op til at se, hvad jeg kan finde. Jeg har i hvert fald fundet den. Øj, det er flot. Nu er det. Og så skal vi finde nummer 4. Der kan også lade til at kigge. What? Okay. Jeg har fundet den. Så lad os åbne den og se, hvad det bliver så. Wow. En juleklokke. Den er pæn. Jeg åbner faktisk også i skolen. For dobbelt så mange år siden. Vi åbner, så vi har altså ikke sådan en hver. Jeg kan lige udvise det til min bonusspot, okay? Jeg kommer lige om lidt. Vi ses, hej.